Hej igen. Her er så den her video omkring, hvorledes vi skal forsøge til at gruppen at arbejde med og få jeres kolleger ude på arbejdspladsen til at få lidt mere viden om OK24 og den proces, hele den forhandling medfører. Og det er sådan en dialog omkring, hvordan får vi gjort det på bedste vis, at de forstår OK24, og der er der rigtig mange muligheder. Man kan blandt andet lave klubmøder med det her fokus omkring kollegial hygge. Man kan have det på som et punkt på dagsordenen eller et tema til drøftelse i nogle pauser. Og det er også muligt, at det er flere TA'er, der går sammen, så der er flere arbejdspladser. Man kan gå sammen og holde de her klubmøder. Mulighederne er mange. Men det afhænger selvfølgelig af, hvad er det for nogle kolleger, I har. Så det kræver lidt planlægning. Og til den planlægningsproces har jeg siddet og tegnet lidt i fredags. Fordi det kalder faktisk på, at heroppe står der din institution, udfordring, viden, hvad er der, hvad mangler jeg, hvad for en aftale kalder det på, og hvad for en handling kræver det, og af hvem. Så det I hvert fald i første omgang skal gøre, det er, at I skal kigge lidt på, hvad er det for en kollegagruppe I har. Er det mange garvede, gamle pædagoger, som har en rigtig masse viden omkring fagforeningen og det arbejde fagforeningen laver? Eller er det nogle nyansatte, nyuddannede, som ikke har den helt store viden om, hvad vil det egentlig sige, hvad er det for ting og opgaver, som fagforeningen laver? Så hvad er det for nogle udfordringer, det så tilvejebringer, set i bagspejlet? Altså set i forhold til, hvad er det for nogle kolleger, I har? Hvad er det for nogle udfordringer, det kalder på? Hvad skal der til for, at de alle sammen har den fornødne viden omkring OK24? Og hvad er det? Altså, så I bliver så konkrete som overhovedet muligt på, hvad er det for en viden, I tænker, at de allerede har? Hvor meget har jeg faktisk beskæftiget mig med OK24 ude på arbejdspladsen? Er det noget, vi taler om i pauserne generelt, eller er det noget, som man hører om i pressen eller andre steder? Fordi det kalder jo på noget forskelligt så. Det skal lige siges, jeg kommer til at holde et møde med jer alle sammen, og det kan enten blive på computeren, eller det kan være et fysisk møde, når I møder op inde ved mit kontor herinde. Og så lægger vi en plan for hele den her proces, hvad det skal munde ud i, hvem der gør hvad, hvornår osv. Så der er det tanken, at vi dels får kigget på alt det andet, men også vi får landet en aftale, så I får mulighed for at træde ud i handling. Og vi bliver enige om i fællesskab, hvad kalder det på? Kalder det på, at I skal holde et klubmøde om aftenen, hvor I fortæller lidt om det her? Eller kalder det mere på en snak i pauserne eller på et personalemøde? Det tænker jeg, det bliver vi klogere på sammen. Og jeg vil forsøge at lave en databank, hvor der står lidt forskelligt. Der er nogle forskellige materialer, blandt andet de slides og den video, som der har været omkring tjenestemandsreformen, hvor Anne også var her sidst, eller også var det Jesper faktisk. Det er lidt i tvivl om, men i hvert fald noget information omkring tjenestemandsreformen, som er hele udspringeren faktisk i forhold til den her snak omkring lønudvikling og lønefterslæb. Så er der noget data. Der var en spørgeskemaundersøgelse for et stykke tid siden, hvor vi blev spurgt ind til, hvad er det for nogle krav, vi som medlemmer har til at gå til forhandling på næste gang. Så det vil der selvfølgelig også være noget omkring, og det viste heldigvis, at det er lønnen, vi skal ind og snakke omkring. Så samler jeg nogle slides fra de forskellige oplæg, vi har haft i TR-gruppen. Muligvis også nogle af de slides, som der var fra den temaaften, hvor Elisa var her, hvis jeg kan få fat i dem, så tænker jeg selvfølgelig også, at jeg tager fat i det. Og så tænker jeg også noget materiale i forhold til trepartsforhandlingerne. Jeg ved godt, det ikke hænger helt sammen med OK24, og så alligevel.
det kræver ikke den helt store fremlæggelse over for jeres kolleger. Et eller andet sted, så handler det bare om, at de får en mulighed for at kunne stille de spørgsmål, som de har indtil OK24. Og så bliver det vores, i særdeleshed min opgave, at klæde jer på til, at de føler, at I kan stå imod de spørgsmål, som de har. Og i sidste ende, hvis ikke I kan svare på det, så sender I dem ind til mig eller Østjylland. Så når vi ses til møde den 19. og den 21. så er det super vigtigt, at I lige kommer op og får skrevet jer på den seddel, som jeg har med, hvor der står, hvornår man kan have mulighed for at holde møde med mig, så vi kan drøfte den her proces. Så det glæder jeg mig helt vildt meget til. Det bliver spændende, tænker jeg. Og jeg tænker også, det bliver spændende for jer at have en ukonkret opgave, som vi skal forsøge i fællesskab at gøre så konkret som overhovedet muligt. Så ja, vi ses. Hej.